Tak. Jeg synes, vi kan starte med at tage kig på universitetsloven, paragraf 311, stykke 2, sektion 4, og huske på, hvordan dette blev fortolket i sagen om Sønderborg Amtsskole i 1992. Det er godt. Kan du ikke tage den her reform, og så er det vedtaget, og forhandlingen kan være overstået? Nej, det gider jeg da ikke. Hej. Altså, ja. sådan en forhastet reform skal altså ikke ind på mit bord på den her måde. Okay, jeg kan godt høre, at måske er... Ja, det er måske lidt stor i sådan nogle bidder her, men det skal nok gå. Nej! Sådan her, så er det vedtaget, skrevet punktum. Det kan du ikke gøre, Morten. Det er ikke sådan, jeg gør det. Er det ikke? Nej! Nå, nej, det må du undskylde. Det var måske lidt lavt. Ja. Altså, ja. Kan jeg videre? Nej, det må du undskylde. Kan du lige råbe det af? Sådan her, skrevet punktum. Okay, det er måske også lidt... Det er måske lidt lavt gjort. Det er... De voksne starter. Ja, men det er ikke sådan, man gør det. Er det ikke kommunevalg? Kommunevalg? Så er flikerreformer vedtaget. Og videre til Skatteministeriet.